Så annuitets opsparing. Vi kommer til annuitetslån om lidt, så det her er noget med at spare penge op. Det vi har kigget på sidste gang, det var den der form med KN og K0. Det er den her svaret til en eksponentiel udvikling, hvor jeg sætter nogle penge i banken. En gang sætter jeg penge ind, og så er der en fast rente. Og så kan jeg regne ud, hvor mange penge jeg så har. Annuitetsopsparing, det fungerer lidt på en anden måde. Der kan jeg ikke bruge den her form her. Der gør man det, at man sætter penge ind hver gang, hver måned, sætter man et beløb ind. Så det er en lidt mere kompleks situation, fordi det beløb, man har i banken, det vokser både med det, man sætter ind hver gang, men det vokser også med den rente, der kommer på hver gang. Og rentebeløbet, procenten skal være den samme, men rentebeløbet, det ændrer sig jo hver gang, fordi at jeg får flere og flere penge ind. Både ved renter, men altså også ved, at jeg får sat penge ind hver eneste gang. Så for at illustrere det der princip, vi kan tage det eksempel, vi har her. Der siger de bare, jeg sætter 500 kroner ind hver kvartal, er det i det her tilfælde. Så jeg starter med at sætte 500 kroner ind, så har de valgt 1% i rente. Så 500 kroner, 1% i rente. Så jeg sætter 500 kroner ind første gang. Så skal jeg have noget rente af det her. Beløbet ved start, det vender vi tilbage til lige om et øjeblik, hvad det der betyder. Men første gang, første kvartal i det her tilfælde, så sætter jeg 500 kroner ind i starten af kvartalet her. Så skal jeg have noget rente på. Kommer et rentebeløb her. Et rentebeløb for at være helt præcis. 1% af 500, hvor de valgte nogle nemme tal. Det er bare 5 kroner, ikke? Samme tal, der står over i det her. Så det er det bare for at vise, hvor de kommer fra. Indtil videre har jeg bare taget 1% af det her. Så efter jeg nu har fået de her penge sat ind, så har jeg altså så 505 kroner. Næste gang, så har jeg min 505 kroner fra før, men fordi det er annuitetsopsparing, så sætter jeg altså 500 kroner ind hver eneste gang. Så mit beløb nu, det er steget fra 505 kroner, altså de 500 plus de 5 kroner i rente, jeg fik sidste gang, til 505. Og så skal jeg have 500 kroner oveni. Så nu har jeg de her 1005 kroner. Herover der skriver de udregningerne undervejs, og det er jo godt nok, fordi så kan man se, hvad er det sker. Men det kan også godt virke lidt uoverskueligt måske, når man bare lige skal prøve at se på det her schema, hvad er det, det handler om. Så nu forklarer jeg lige, hvad det er, det her det går ud på. 500 kroner ind, 5% i rente, så er jeg oppe på 505 kroner. Så ved starten af næste termin her, så er der ovenikøbet, eller 500 kroner ekstra ind, så har jeg 1005 kroner. Nu skal jeg have 1% i rente af dem. Og 1% i rente, det er så 10 kroner, og i det her tilfælde 5 kroner. Så I kan jo se igen, at jeg får ikke kun 5 kroner i rente nu. Jeg får faktisk 5 kroner og 5 øre mere end før. Fordi at der står, der kommer renters rente på. Og så skal jeg så have de der penge lagt oven i. De der penge der, 1005, så lægger jeg 10'er til. Og så skal jeg også lære de der 5 øre med der. Så nu har jeg så mit nye beløb, så kan jeg tage det beløb der, lægge 500 kroner oveni. Tag 1% af det der beløb der og lægge oveni igen. Ikke? Så problematikken her er jo, at det her det stiger på sådan en lidt mere bøvlet måde. Det stiger både 500 kroner hver gang, så stiger det renten hver gang, men det er så renten af det her beløb, der også skifter hver gang. Der er sådan en anden, der har lavet en formel til os her. Den er lidt mere bøvlet end den anden form. Og traditionelt, jeg kan ikke huske, om det stadig er tilfældet efter formen, jeg tror jeg måske, så har der ikke været opgaver til den skriftlige eksamen i det her. Men der er sådan en form herovre. Til den mundlige eksamen, der kan man jo sagtens
snakke om sådan nogle ting her. Men der er en formel her. Det her, det er annuitetsopsparing. Om lidt, så kommer der noget med annuitetslån. Det er det, når jeg sparer op ved, at jeg indbetaler et fast beløb hver termin på min bankkonto. Det er det, det handler om. Det der annuitet, det har at gøre med det. Så der står A er lige B gange, og den form man ikke bruger ret tit til. Det kan jeg ikke lige huske, men den hedder 1 plus R minus 1 divideret med R. Så der er sådan en form, der ser sådan her ud. Nogle af tingene er nemme nok at forstå. Her er det renten, renteforholdet, altså hvad vi får i rente hver termin, ligesom vi plejer. Så hvis det er 1%, så skal der stille noget for noget ind her. Inden det er så, hvor mange terminer der er gået, hvor mange gange der er gået, ligesom før. B, det er det beløb, der bliver indsat hver gang. Hver termin kan vi skrive. Så det er jo sådan set en startværdi, men det er også det, som man så indsætter næste gang, og næste gang, og næste gang, og næste gang. Ja. Og så har vi så A. Der står så her, saldoen umiddelbart efter sidste indbetaling. Så beløb. Umiddelbart, og det er vigtigt, at man har det med. Efter sidste indbetaling. Det betyder, det vi regner ud her, det er, hvor mange penge der er, inden der er kommet rente på det seneste, man har betalt. Det er umiddelbart efter sidste indbetaling. Så det betyder, det er for eksempel det der beløb der, man mangler. Det der beløb der. Så det betyder, at jeg har sat penge ind, og hvor meget har jeg så på kontoen nu? Og det er lidt, måske lidt specielt, men de prøver at illustrere det her med den her lille figur her. Fordi de siger, jeg starter jo med at indbetale her. Det gør jeg til overhovedet at starte med. Det er det første, der overhovedet sker. Så går der den første termin her. Så indbetaler jeg igen. Men nu er der kommet rente på i mellemtiden. Men det rentebeløb, der er kommet på, det er jo kun af de penge, jeg har indbetalt der. Det er de penge, der trækker renter her. Så nu er det anden indbetaling, men der er kun kommet rente på én gang. Og derfor er det altså, at det er den der lidt specielle situation, at man ikke medregner de renter, som hører til det beløb, man lige har indbetalt. Fordi de kommer først bagefter, efter indbetalingen. Så når jeg har indbetalt tredje gang, én gang, to gange, tre gange, så er der gået renter på én gang og to gange. Ikke? Så hvor mange terminer, der er gået, eller hvor mange måneder, eller år, eller hvad det nu er, det er altså en mindre end det antal gange, jeg har indbetalt. Fordi jeg starter med at indbetale efter 0 terminer, kan vi sige. Det er første gang. Så indbetaler jeg der anden gang, når der kun er gået én termin. Tredje indbetaling, to terminer. Fjerde indbetaling, tre terminer. Og det, som formlen giver, det er altså det sted, eller det sted, eller det sted, eller det sted. Normalt opgave vil nok være, der står bare, hvad er beløbet umiddelbart efter den syvende indbetaling? Så betyder det bare at sætte 7 ind på ens plads, og så kommer det frem. Ikke? Men der er altså den her lidt mærkelige situation, at antallet af terminer, der er gået, er ikke det samme som antallet af indbetalinger, man har foretaget. Der er egentlig forskel på de to. De laver et eksempel her. Skal vi lige prøve at tage det? Formen ser lidt uoverskuelig ud, men det er bare en form. Man sætter bare ind, ligesom man plejer. Så her har vi et eksempel. Jeg sætter ind derovre. Så de siger, skal jeg lige kunne sætte ind. Der står, og nu igen, så laver de jo det der med at drille nogle gange, og det synes jeg nogle gange, de er lidt for hurtige til. Men jeg indsætter 300 kroner hver måned. Så hvad for en af de her bogstaver, nu visker jeg så bare til det lige. Men A, B, R eller N? 300, nej det kan I også sætte over, så det er måske et dumt spørgsmål. Men hvorfor passer B-værdien med at være 300 her?
Ja, det starter vel lige. Men det er også det tæt at være måned, som der stod lige før, som er nu ikke særlig pædagogisk, det vi skal ud. Så der står, jeg indsætter 300 kroner om måneden, så det betyder BA3. Så står der 0,3% i rente. Og nu kan I jo se det derovre alligevel, så nu ved jeg ikke spørge mere om det. Men han driller de altså op en lille smule. Fordi 0,3% det er det samme som 0,003. Og allerede her gør de det lidt sværere, end det måske havde behøvet at være i sådan et starteksamen her. Men det er det der. Så er altså 0,003. Og så vil jeg gerne vide, hvor langt jeg er gået efter 36 gange. Så ender 36, ikke? Og så skriver de, hvor mange penge står der på kontoen umiddelbart efter den sidste indbetaling. Og det skriver de altså bare for, at så kan vi bruge formen. Så det, jeg skal finde nu, det er A, så jeg sætter bare ind her. 300 hen på B-plads er 0,003 N 36 minus 1 divideret med R, som var 0,003. Og så regner man det der ud, og så finder man ud af, at det giver 11.307. Så hvis man bare siger 36 gange 300, så får man altså det beløb, man har indbetalt. Men så har man ikke fået renterne med hende. Det her kan godt være lidt bøvlet at indtaste, hvis det er sådan, at man ikke har en lommeregner. Måske man bruger den på sin telefon eller sådan noget. Hvis jeg har en lommeregner, og der er en brøkstreg, så kører det af sig selv. Hvis der ikke er nogen brøkstreg på, så skal man huske, at det er alt det der, som skal divideres med det der. Så der skal man have en parentes på her, hvis man har lyst til at, hvis man ikke kan få lommer, han har til at lave på. I kan også regne ud i nogle trapper. Man kan måske godt se, at det her giver 1,003. Ja. Så sparer man i hvert fald lidt parentes. Ja. Men det kan være en lille smule bøvlet at sørge for, at det bliver indtastet rigtigt, at de rigtige ting, som bliver divideret med. Og telefonen er altså ikke super god, men man kan godt bruge den. I kan også bruge GeoGebra til at regne ud med, eller WordMap, hvis. Hvad du har skrevet dem i? Der. Ja. Et tal. Det er altid et tal. Ja. Det er bare et. Ligesom det der er også et tal. Det der, det er fremskrivningsfaktoren, der står. Giver det mening, det her? Det er bare en form, som er lidt større, end de plejer, men der er sådan set ikke noget specielt i det. Så siger de så, okay, det er jo nemt nok at regne ud, hvor mange penge vi så har på vores konto, for der har vi vores form til. Det kunne også godt være, at der var nogle andre ting, vi ville have. Lad os nu sige, at spørgsmålet i stedet for var, efter de der 36 år til den der rente der, der vil jeg gerne ind på 15.000 kroner i stedet for. Eller 36 termin. Kan I vide, hvor meget jeg så skal indbetale hver gang? Hvis det nu var sådan et spørgsmål, så var det en ligning i stedet for. Hvis jeg vidste, hvad renten var, jeg vidste, hvor mange terminer det gik, jeg vidste, hvad jeg gerne ville ende med at have på min konto, så skal jeg finde B i stedet for eksempel. Så er det en ligning. Det kunne også være, at der var en situation, hvor der stod, hvor lang tid det går der, hvis renten er så stor, at jeg indbetaler det beløb, før jeg har så mange penge. Så er det en ligning, hvor man skal finde ind. Der kan også godt, og dem kan vi godt løse. Man kan også komme ud for en ligning. Man kan i princippet forestille sig en ligning, hvor man skal finde ind. Der får man nogle mere problemer med at isolere. Men man kan godt lade en computer løse det. Og det, de har gjort her, de har lavet en lille en, som kan løse det for alle her. Så lad os sige, at det er, hvor mange penge, vi skulle sende ind i banken. Så siger vi så, at jeg vil gerne ende med de der 15.000 kroner. Min R-værdi var 0,003, og der var 36 måneder. Så fortæller de, så skulle vi altså ikke sætte 300 kroner ind om måneden, eller hvad det var, per termin, ligesom før. Så skulle vi sætte 395 kroner og 20 kroner. Fordi jeg skal op på 15.000 nu, i stedet for 11.387. Så her har de givet det hele. Og til den skriftlige eksamen, der må man gerne... man må gå på SysTime, der er kun nogle bestemte steder på nettet, man må gå hen. Men I må gerne gå på SysTime, og I må gerne bruge det her. Jeg synes, det er bedre at bruge GeoGebra, fordi den kan I bruge til alle mulige forskellige ting. Og derfor så kan det være
til at løse alle mulige former for ligninger. Også sådan nogle som dem der. Og jeg har vist jer nogle af jer, hvordan, men jeg viser lige igen, hvordan man løser ligninger i GeoGebra. Fordi det er vigtigt nok. Man kan også bruge det med. I GeoGebra der er den funktion, som hedder CAS. Så hvis I vælger CAS-vinduet her, så kommer der sådan et nyt vindue frem, og så står der sådan nogle forskellige mærkelige ting deroppe. Og vi skal ikke bruge så mange af dem, men nu skriver jeg lige en nem ligning her. Nu står der 2x er lige med 12 for eksempel. Så er der to forskellige ikoner heroppe, som er interessante. Den her den giver mig den eksakte løsning, og den her den giver mig en tilnærmet løsning, som kommer til at være. Så hvis jeg gerne vil løse en ligning der, så trykker jeg bare. Selv på den her i det tilfælde, så fortæller den løsningen af 6 her. Det kunne også være, at det var sådan en mere rodet ligning, hvor der står x i anden er lige med... Hvordan ser du det med i anden? 13, hvad man? I anden, der laver du, der er sådan en lille pil, du kan bruge på dit tastatur, eller så kan du bruge den der knap der, eller den der, hvis du vil opløfte i vejen eller noget. Så hvis vi nu tager den her, det skulle blive 13, og så beder vi om at løse ligningen, så siger den, det kan være minus kvadrat over 13, eller det kan være kvadrat over 13. Men det hjælper os ikke så meget, at den skriver det der måske, og det er fordi, det her er den eksakte løsning. Kvadrat over 13, det er et irrationelt tal. Der er uendelig mange decimaler, så man kan ikke, hvis man overhovedet, hvis man kun angiver det der med 7000 decimaler, så er man stadig afrundet. Og det er ikke sikkert, det er så interessant for os. Så vi kan lige prøve at skrive igen. 13 her igen, så siger vi, kan du prøve at fortælle os, hvad det er, så det numerisk i stedet for? Om det er cirka minus 3,61 og 3,61. Man kan stille på, hvor mange decimaler den fortæller os. Så den her kan løse alle mulige ligninger. Og den kan altså også løse ligninger, som er den form, hvor man skal bruge den her form herovre i stedet for. Så lad os sige, at vi havde den der situation før, at vi vidste, at vi ville slutte med 15.000 kroner, og jeg gerne ville så finde ud af, hvad skulle jeg indbetale hver gang. Så ser min ligning sådan ud. Så er den her, der er den ubekendte. Hvis jeg sætter direkte ind i formen, så vil der stå B her. Hvis jeg skal gøre det i GeoGebra, den bare kalde den ubekendte for x, så kan I bare skrive x her. Så hvis I indtaster det der, GeoGebra kan godt, altså, I skal bare få det her rigtigt, ikke? Så fortæller den svaret. Så selvom det er nogle mere komplekse ligninger, den er ikke så svær, det her er egentlig bare et tal. Men det er meget sværere, hvis man skal finde ind, og især hvis man skal finde r, så kan man få den til at løse ligningen. Så GeoGebra er fuldstændig lovligt at bruge, eller WordMat kan også løse ligninger, eller andre programmer. Hvis man har nogle sådan lidt mere avancerede omregnere, kan man også gøre det. I anden del af eksamen. I må bruge det lige så vildt I vil. Og opgaverne er egentlig tænkt sådan, at man ikke bruger tid på at regne ud i hånden. Altså, det er jo ikke måske så svære ligninger, men nogen kan godt lide at regne ud i hånden, det må I gerne. Men I kan bare bruge den der til det hele. Hver gang I får en ligning. I første del af eksamen kan man ikke. Der skal man selv løse det, men der får I ikke sådan nogle mærkelige nogen som det her. Så det der er nemt og smart og hurtigt. Så annuitetsopsparing, det handler altså om, at jeg sætter nogle penge ind på en konto hver termin, og så får jeg renter, og så kommer der nogle flere penge ind næste gang. Og så er der sådan en formel, hvor jeg kan finde ud af, hvor mange penge har jeg lige efter jeg har indbetalt. Når jeg indbetaler så mange penge hver gang, den der rente har jeg indbetalt så mange gange, det kan man regne.